ganske kort. Det her det er sådan lidt sjovt, fordi vi prøver at filme. Jeg skal over det her. Prøver at filme det her lille indlæg. Og jeg undskylder mig, at vi på den måde er lidt prøvekaniner. Meningen med det er, at der i alle danske gymnasier bliver informeret om den her historiekonkurrence. Og det vi... Kan man ikke høre det? Okay. Meningen er, at man altså kan se det, vi optager her i alle danske gymnasier til en morgensamling eller en tilsvarende seance. Så jeg vil bede jer om sådan set, skabe god ro og orden, og så ikke vise alt for meget bifald og klap og hud, sådan at vi kan sådan set køre det igennem. Jeg har, inden vi starter, jeg har et lille problem med, jeg skal kunne komme ned der bagefter og sætte noget i gang. Ja, jeg skal nok. Det er fint. Godt. I er klar? Ja. Ja, jeg skal fortælle om årets historiekonkurrence. Historielærerforeningen, det er alle de gymnasielærere, der underviser i fagets historie. Jeg har for 10. gang i år udskrevet en konkurrence, og titlen er her, Mennesket, der skabte historie. Det er en forholdsvis lille konkurrence, det er ikke alle mulige, der deltager i det, det er noget for nogen, der er særlig interesseret. Og jeg vil lige informere jer ganske kort om det. Kan du lige trykke på de her knopper? Ja. Vi har valgt følgende billede som logo i dette års konkurrence. Det er en meget, meget berømt fransk maleri. Du kan gå op på scenen, og så skal du holde mikrofonen lidt længere til mig. Okay. Det er et meget berømt billede af den franske maler Eugène Delacroix. Han har malet det i 1831 efter den franske julirevolution i 1830, hvor folket bogstaveligt talt var på barrikaderne. Og det er sådan et af de mest ladende billeder, vi sådan set kender. Kæmp for det, du virkelig brænder for. Og emnet er jo som sagt mennesket, der skabte historie. Jeg skal vise jer et lille klip fra en vinderopgave fra sidste år. Det tager cirka 1,5 minut. Prøv lige at lægge mærke til det. Gå ud af det her. Det tager 2 sekunder. Marius er en ung mand på 21 år, som kommer fra et rigtig godt hjem med fattigkår med 3 søskende. Han er i bagerlærer i Randers, og tyskerne de har besat landet og er også i Randers, og han hader dem, og det gør hans kammerater også, og de er lidt frustrerede, ved ikke rigtig, hvad de skal gøre, og de vil bare have tyskerne ud af Randers. Og jamen det kan de ikke rigtig finde ud af, hvad de gør, men de mener, at de skal i hvert fald have fat i nogle våben. Og hvordan gør de det? Jamen så vil de slå en tysk soldat ned. Og han har jo Tieren. Det er jo skudt Marius. Sådan. København den 22.11.1943. Kære mor, elskede mor, min dom i dag er døden. Du må være god. Jeg mødes jo med far og bedstefar, Hans Peter oppe hos Jesus. Jeg vil også mødes med dig, kære mor, din søn Marius. Der har været en præst inde ved mig. Jeg var til alters, kære mor. Jeg mødes med jer i himlen. Har det nu godt på jorden? Hils alle mine kære brødre, min elskede søn. Ja, øjeblik, jeg er tilbage lige.
Ja, okay. Ja. I undrer jer sikkert, hvad det var for noget, men det var anden prisen i sidste års konkurrence. Det var en gruppe af 4 piger fra Paderup Gymnasium, der lavede et videoindslag på 8 minutter om Marius Jeppesen, der blev skudt af tyskerne i 1943. I så gravstenen. Det er jo meget bevægende. Jeg kunne godt forstå, at I griner over dialekten, men hvis I ser hele filmen, så er det altså bare stærkt, og der kommer tårer i øjnene, når man ser det. Det var anden prisen sidste år, og det var pointen med den der historiekonkurrence. Man får faktisk noget for det. Vinderen får 10.000 kroner. Det var sidste års vinder Søren, der står her. Og vi har også en anden pris og tredje pris. Og så er der det mulighed, at man kan deltage i en workshop i en uges tid, hvor alt er betalt. Hvis man sådan set, altså som vinder sammen med de andre europæiske lande, der har noget tilsvarende som vores historiekonkurrence. Ja. Hvordan gør vi så det med historiekonkurrencen? I skal på en eller anden måde starte. Der er en deadline. I skal være færdige den 9. februar 2016. Men det er altså nu, man skal have de gode idéer. Finde ud af, om I måske i forvejen har en dansk opgave, eller en historieopgave, eller et eller andet i faget religion, hvor der er noget om nogen, der har skabt et eller andet, der har skabt historie, der har sat deres fingeraftryk, og så se, om man ikke kan arbejde videre med det her emne. Det skal ikke være nødvendigvis et dobbeltarbejde, det kan godt være, at I i forvejen sådan set har et eller andet, og aflevere I sådan et bidrag til historiekonkurrencen, så kan vi sikkert også her på skolen finde ud af, at det tæller som dansk stil eller noget andet. Ja, hvad så? Hvis jeg nu har den her gode idé, så skal man jo samle materiale. Måske er I i forvejen i gang med det. Her har vi sådan en gammeldags måde at gøre det på, tykke bøger, og lidt eftertænksomhed i blikket. Det kan gøres på mange måder, det kan gøres mere moderne. Sikkert sidder I bare med jeres iPad og har de samme gode idéer, men det er vigtigt, at man altså tænker over det og forbereder det. Og når man så er i gang, hvordan gør man det? Vi anbefaler, at vi arbejder sammen i grupper på 2 til 4. Man kan godt gøre det alene, men det er en god idé, at man har en sparringspartner i hele forløbet. Og her har vi så en voksen, der hjælper, og det er helt i orden. Det er et indslag, vi så lige. Der er der en lokal arkivar, der bliver interviewet, som har forstand på Marius Jeppesens historie. Og det er en god idé, at man finder nogen, der har forstand på det. Jeg har nævnt det før. Vindermand er en af de der 3 vindergrupper. Det var sidste år 8 personer. Så kan man altså deltage i sådan en workshop nogle måneder senere, hvor man møder unge i samme situation fra 20 andre lande. Og det er meget, meget inspirerende. Hvis I er interesseret, kan I spørge mig. Der er en, der for 2 år siden skrev om sin oplevelse på sådan et workshop, og det er tilgængeligt. Det kan jeg sende her. Ja, det var altså Søren en gang til. Når man så vinder første, anden eller tredje prisen, så har vi de sidste år samlet folk i København, og vi har en vis kendt herre ved siden af, Mogens Lykketoft. I er måske bekendt med, at han fra nu af er formand for FN's generalforsamling. Så det er jo i hvert fald ham, der hilste lige på Søren, og fortalte os den lille anekdote, at han jo i sin tid, da han gik i gymnasiet, synes at bøgerne de manglede altså helt det moderne perspektiv, så han skrev en lille bog på 250 sider selv som gymnasieelev. Og sidste billede, så er færdig. Ja, det er lidt utydeligt, men det får at blære mig. Jeg sidder jo også sammen med Mogens Lykketoft, det var året før på Christiansborg. Og der er et billede mere, det viser jeg ikke, hvor han nærmest falder i søvn, så han kan heller ikke lide at tale så længe. Men bare lige roligt, vinderne var altså også i lokalet, det er ikke bare os 2 der. Tak for jeres opmærksomhed.